Tænk mig ikke, hvor jeg ikke får hjælp. Fy faen, det er bare melk. Tak for ikke tæt. Det er trinpævel. Bare hvad? Er det rigtigt? Helmar er det Henning, der er i røgget. Kan du drukke op, nå? Ja. Der kommer der. Fy faren. Han var ansvar. Hey! Jävla pink. Jävla.